Hej, jeg hedder Jakob og kommer fra Place to Live i Hillerød. I dag har jeg taget med herude på Gadeløsvej nummer 82, hvor jeg skal ud og vise 220 Spitzenklassen kvadratmeter, og så får du til med lige 48 kvadratmeter carport med. Der er selvfølgelig lavet klar til 2 elbiler, man har luft til vand og jordvarme, man har til med sit eget lille spabad, som man sidder og kigger direkte ud på skoven. Huset rummer et helt fantastisk køkkenalrum, og selvfølgelig med et niveauforskydt stue. Det er pænt op med en pejs, så man kan sidde og nyde i den fra begge steder. Der er selvfølgelig 4 værelser, et fantastisk lysindfald. Og så får man altså en helt unik mulighed for at blive i første række til skoven. Boligen er solgt på 28 dage, og man har givet et afslag til køber på 50.000 kroner.